Jeg har inviteret Katrine med, fordi Katrine faktisk er dem, en af dem på projektet, der laver den regulære forskning, og det synes jeg er meget, meget vigtigt at få med. Også de unge forskere, der er med i projekterne, så det er dejligt, at Katrine er med i dag. Som Karin sagde, så har jeg en baggrund, som jeg er professor i kirkehistorie, og jeg har især studeret munke, og det skal I overhovedet ikke høre noget om i dag. Det har jeg fortalt om i anden sammenhæng, der ligger faktisk en video herindefra om mit arbejde med munke. Men jeg vil bare lige kort fortælle, hvordan man kommer fra munke til hjemmet under corona, fordi det er ikke helt oplagt. Jeg har haft et projekt, som var finansieret af det europæiske forskningsråd, hvor jeg har arbejdet med religiøst motiveret tilbagetrækning fra verden i 1600-tallet i Frankrig og Tyskland, sammen med kolleger fra arkitektur og musikhistorie og kunsthistorie. Så det der med det tværfaglige, det har jeg været optaget af i meget lang tid. Jeg er meget optaget af, hvad fag kan, når de begynder at tale sammen, når man sætter forskellige faglige tilgange sammen. Jeg er både meget optaget af de udfordringer, man så får, fordi man får rigtig mange udfordringer, når man begynder at sætte forskellige fagligheder sammen, men også det, som den faglige samtale kan. Og det begyndte jeg at undersøge der i Solitudes. Og det blev så sådan ligesom en ansporing til at sætte det her meget store center, som hedder Center for Privacy Studies op, som er finansieret af Danmarks Grundforskningsfond, der har en stor bevilling, hvor vi studerer privathedsbegrebet fra 1500 til 1800-tallet. Så det er igen det, der hedder den tidlig moderne historie, og det er igen tværfagligt, jeg arbejder sammen med folk fra retshistorie, arkitektur, socialhistorie, kirkehistorie og idéhistorie. Og der, noget af det, der er vores ambition på Center for Privacy Studies, det er at vise, at historisk forskning kan være en ressource for i dag. Og det er jo så især privacy-diskussioner. Så det vil sige, at vi prøver at skyde vores historiske forskning i privathedsbegrebet og i privacy i den tidlige moderne periode ind i moderne diskussioner om databeskyttelse. Jeg har lige været i Bruxelles og tale for 2.400 mennesker, altså jeg synes, det her er en fantastisk publikum, men alligevel 2.400 mennesker fra tech og lovgivning og policy, som arbejder med databeskyttelse, og været nede og fortælle dem om munke, for at sige, det kan faktisk et eller andet. Og det vil jeg, igen, det kan vi snakke om i diskussionen, hvorfor det er spændende, det er det. Men i de her to projekter, der har jeg haft en lille smule med hjemmet at gøre på den måde, at jeg i mit første projekt arbejdede blandt andet med fromhed i hjemmet, så det der, hvad er hjemmets fromhed i historisk belysning, har jeg været optaget af. Og så selvfølgelig hele privathedsbegrebet, som også spiller ind i, hvor går hjemmets grænser, hvad er privat i hjemmet, hvad er det for nogle grænser, der trækkes om den privathed. Og så hele den der tanke om, at når vi arbejder historisk med privathed, så har vi også noget at sige til i dag. Og det gik vi og sagde til hinanden, historisk forskning kan være en ressource, og så kom corona. Og det var jo en udfordring, fordi så er det er jo sådan lidt sådan en, okay, så vis os, hvad I kan. Og det var så der, jeg lavede projektet Stay Home, og det er det, som vores præsentation, Katrine, som min præsentation i dag, handler om. Det hedder Stay Home, hjemmet under coronakrisen og efter. Og det er finansieret af Carlsbergfondet. Carlsbergfondet har lavet flere store coronasatsninger, og jeg synes, der er grund til lige, at vi nævner dem i dag, både for at hylde de forskere, som er blevet finansieret i forbindelse med deres coronaforskning, men også for at minde om Carlsbergfondets indsats her. Så der er både udvikling af vaccine, som er finansieret, så er der HOPE-projektet, som mange af jer vil kende, som var dem, som har været fantastiske til at fodre os med statistikker om, hvordan det går, og om danskerne, hvordan danskere forholder sig til coronareguleringer og sådan nogle ting. Så har Carlsbergfondet finansieret et stort projekt for Lone Simonsen, som I sikkert også kender fra RUC, som har arbejdet med matematiske modeller for epidemier i fortid og nutid. Og så endelig det her lidt mindre projekt på det humanistiske fakultet på Københavns Universitet om læsevaner under lockdown. Meget, meget spændende projekt. Jeg nævner de her fire projekter, både for at hylde dem, men også for at sige, at alt det her er noget, som vores coronaprojekt ikke er. Så vi laver ikke vacciner, vi laver ikke statistik, vi laver ikke matematiske modeller, og vi laver ikke en direkte undersøgelse af, hvad sker der lige under corona. Vi er optaget af, om corona kan lære os noget om hjemmet, som vi kan tage med videre ud af corona.
Så på den måde er det et coronaprojekt, at det tager ligesom afsat i corona, men det er ikke udelukkende et studie af corona. Det er hele det handler alt sammen om at se, har vi lært ting under corona? For eksempel er der noget, der tyder på, at vi har lært rigtig meget om hjemmearbejde, ikke? Og hvordan influerer det i fremtiden for vores måde at tænke hjem på? Nu vil jeg gerne have jer til at tænke med her, fordi hvad er hjem? Vi tænker, når man hjem, det ved vi godt. Det har vi styr på, hvad hjem er. Men har vi nu også det? Hvor er hjem? Hvad er hjem? Hvad tænker vi, når vi tænker hjem? Kan I ikke lige lave en brainstorm? Vi bruger ikke så lang tid, fordi det bliver optaget, så der er 5 minutter med ingenting. Men, altså, og I kan lige få lidt inspiration her. Man har jo i løbet af historien har man ment meget om hjem, og vi kan se, at vi for eksempel i hele den danske sangskat har vi forskellige typer af referencer til hjem, og alt det er med os i vores forståelse af, hvad hjem er. Og så har jeg lige plukket et par citater til jer, hvor vi kan se hjem, som bliver behandlet på sådan en måde, som om, at vi alle sammen ved, hvad det er, men det er alligevel lidt sjovt, når man går i gang med at se på de forskellige ting, som hjem betyder i de her forskellige citater. Jeg er særlig vild med den her. En skole-hjem-samtale er faktisk lige præcis det, der ligger i ordet. En samtale mellem skole og hjem. Og det er jo en ret bestemt, ret konkret forståelse af hjem. Det er simpelthen forældre og børn, der udgør det hjem, som kommer til en skole-hjem-samtale. Ikke? Så det er bare lige for at minde os om, hvor mange forskellige ting vi tænker, når vi ser hjem. Jeg elsker også fra gamle dage i 2017, den her, hvor sådan undgår du at tage arbejdet med hjem. Kan I huske, det var dengang, vi troede, at det udelukkende var en dårlig ting, og det skulle man ikke. Det har ændret sig lidt. Så er der jo det her, når man begynder at sætte hjem sammen med nogle andre ting. Hjemmebagt rugbrød købt hos bageren. Hvad er det for et hjem, vi har her? Ikke? Hjemmebagt julehygge, som vi selv kan lave ved kun at tilsætte vand. Så er der kontormøbler med hjemlig hygge. Også en lidt spændende kombination. Et hjemmebygget vikingeskib. Hvad er det for et hjem, der ligger der, som har plads til at bygge et vikingeskib? Og så er der jo alle de der forskellige home-begreber, vi opererer med. Det her det er fra LinkedIn. Ikke? Altså, at når vi trykker på home-knappen, så er vi tilbage ved start. Også en anden måde at tænke hjem på en måde. Ikke? Og så er der den hjemmelavede italienske is fra Falster oppe i hjørnet. Så bare lige for at minde os om, at hjem er alle mulige forskellige ting. Og at hjem er en hel masse i kraft af, at det ikke er noget andet. Så hjem er modsætningen til en hel masse andre ting. Hjem er modsætning til arbejdsplads. Hjem er modsætning til verden uden for hoveddøren. Altså der er en eller anden skillelinje ved vores hoveddør. Ikke? Hjem er det modsatte af det fremmede. Hjem er det modsatte af det officielle. Hjem er det modsatte af det, der er ikke hyggeligt, for eksempel. Eller det er det modsatte af det professionelle liv. Men så er der også forskellige former for hjem. Altså hjem, det kan både være noget konkret og noget fysisk. Det kan være vores, der, hvor vi bor. Men det kan også være noget metaforisk. Altså vi snakkede om det der med samtalen mellem skole og hjem. Så kan hjem være noget meget idealiseret, og det skal vi nok komme lidt tilbage til, når Katrine skal fortælle om sin forskning, fordi der kan være det der ideal om et hjem, som faktisk kan ende med at være en lille smule problematisk for folk, der ikke lever op til de idealer, hvor det faktisk, hvor begrebet om et hjem faktisk kan blive sådan en lidt undertrykkende forestilling. Hjem kan være en erfaring, en følelse, så kan det være en halvteknisk term. Og det, der er så spændende med corona, er jo, at det har udfordret alle de der modsætninger, som vi troede, vi vidste om, hvad hjem er. Ikke? Altså, at hjem, når vi er hjemme, så er det modsatte af at være på arbejdsplads. Ikke så meget, vel? Altså, så det der med, at corona gik ind, alle de afgrænsninger, der er med til at definere for os, hvad hjem er, gik corona ind og rokkede ved. Og lidt på samme måde kan man sige, at hjem er også det samme som nogle andre ting. Så vi har lige snakket om modsætning, og nu skal vi snakke lidt om, at hjem er det samme som bolig, eller det kan være det samme som hygge. Når man siger hjemmebagte julekager, så har det alt muligt, som har med hygge at gøre. Det kan være det samme som fritid, det kan være det samme som tryghed, det kan være det samme som familie osv. Og igen kan vi se, at corona gik ind og rokkede ved nogle af alle de der ting. Så hele vores forestilling om, hvad hjem er blevet rystet lidt under corona, og det er en af de ting, som er meget, som har været meget, hvad skal man sige, traumatisk for mange mennesker, men måske også rummer et potentiale. Når nu vi er i gang med at ryste, så kan vi måske begynde at tænke lidt nyt om nogle forskellige ting, for eksempel hjemmet. Og det er noget af det, vi arbejder med i Stay Home-projektet her, er de 4 mennesker, som er i arbejdsgruppen. Det er Anne Miller Wichmann Christensen, som er teolog,
Så er det Katrine, som I kommer til at høre meget mere til. Så er det Katja Sara Pape de Nergård, som er fra Science and Technology Studies. Og så er det Nicolas, som er arkitekt. Så det er det tværfaglige setup, og så har vi en redaktør, som hedder Emma Klang, som er sociolog. Og jeg kommer tilbage til, hvad de hver især laver. Det her, det er maskinrummet i Stay Home. Her kan I se de fire forskellige faggrupper, som vi har sat sammen. Og så kan I se, at de hver især har et fagligt miljø omkring sig på henholdsvis Arkitektskolen og på IT-universitetet og på Saxo, som er Institut for Historie på Københavns Universitet, og så på Teologi på Københavns Universitet. Og så arbejder vi sammen med projekter, der arbejder mere kvantitativt med corona. Så der er lavet en stor interviewundersøgelse på IT-universitetet og på Aalborg Universitet, der hedder Deltagelsens Grammatik, som handler om folks erfaringer med det digitale liv under corona. Så alle de interviews, der er samlet op der, har vi fået lov til at arbejde med på Stay Home. Vi arbejder med Nationalmuseet, som jo har haft et stort dagbogsprojekt. De har samlet en masse dagbøger under corona. Det er svært at arbejde med på grund af GDPR. Der er rigtig mange, meget privacy-lovgivning der faktisk. Så arbejder Katrine sammen med VIVE, som er det nationale forsknings- og analysecenter for velfærd, hvor de også har lavet undersøgelser om alle mulige former for socialt liv under corona. Og før i øvrigt, det er jo ikke kun corona-relateret, det de laver. Og Katrine har et nært samarbejde med krisecentre, blandt andet Dan og Stiftelsen. Så det er sådan et samarbejdsprojekt på alle mulige måder. Det er et samarbejdsprojekt internt, og det er et samarbejdsprojekt på den måde, at vi samarbejder med andre folk, der også arbejder med de her ting, både i relation til corona og mere generelt. Noget af det, vi optager af STHUM, det er forskningsformidling. Det er noget af det, som Emma laver, vores redaktør. Hun laver vores hjemmeside, hvor vi har borgerinterviews. Vi har været lidt optaget af det der med coronaviet. Der var sådan en opfattelse af, at vi har jo alle sammen arbejdet hjemme under corona. Det er jo ikke rigtigt, faktisk. Der er jo rigtig mange, der ikke har arbejdet hjemme, fordi de har et arbejde, der ikke kan udføres hjemmefra. Ikke? Så det der med at få opbrudt, vi holder meget af statistik, men faktisk også huske, jamen bag ved statistikkerne er der individuelle historier fra individuelle mennesker, der har haft individuelle erfaringer med corona. Det prøver vi at ramme ved at lave borgerinterviews. Så Emma har lavet interviews med borgere. Ikke, altså det er ikke noget meget. Det er sådan enkeltstående interviews. Hvordan har corona været for dig, når du er en ung kvindelig lærer på Fyn, der bor i kollektiv og underviser hjemmefra? Eller hvordan har corona været for dig, når du er en pensionist på Møn og er hjemme i din have? Hvordan har det været at være flygtning under corona, er et andet interview, vi har lavet. Så prøv at gå ind og se på de der netop konkrete erfaringer og huske, at der ikke er en overordnet erfaring, som deles af os alle sammen. Og det kan synes som en meget lille ting, men i vore dage, hvor vi er blevet så statistisk optaget, er det lidt vigtigt at huske, at der er statistikker, og det er rigtig vigtigt, men der er også individuelle mennesker og individuelle skæbner rundt omkring i verden, og det er vigtigt også at lave forskning, der kan gribe noget af det. Godt. Stay Home er en kombination af traditionel og ny forskning, så vi har fire, den er lidt svær at se, den var ellers pæn i farven, den der, men vi har fire individuelle forskningsprojekter. Vi har tre PhD-projekter, hvor Katrine er det ene, og de skal jo være helt klassiske, de der PhD-projekter. Katrines PhD-projekt, det skal ligne det skal være helt genkendeligt som et PhD-projekt inden for historie, som kan godkendes på de præmisser, som gælder på historie. Vi har et PhD på Science and Technology Studies, så det skal på samme måde være fuldstændig klassisk inden for Science and Technology Studies. Så på den måde skal alle forskerne være alt det, som alle deres kolleger er i forvejen. Og de skal høre til i deres respektive fagmiljø, og de har fagvejledere rundt omkring der, hvor de sidder. Men så sætter vi dem også sammen. Så arbejdsgruppen mødes, når der er god gang i den, mødes de en gang om ugen, hvor de arbejder sammen, hvor de præsenterer tekster for hinanden, og hvor de prøver at finde et fælles fagligt fodslag mellem de her fire meget, meget forskellige fag. Og så har vi en mere sådan overordnet ramme, som handler om at trække overordnede linjer fra Center for Privacy Studies og ud til andre samarbejdspartnere og tænke videre. De ting, vi lærer i Stay Home, hvordan kan vi tænke dem ind i nye projekter og sætte dem ind i nye samarbejdsrelationer, hvor de kan få endnu mere sådan, ligesom, ben at gå på, kan man sige. Så
hver forsker har sin egen lille, sit eget felt inden for det her overordnede emne her, er Anne Millers felt. Hun er især optaget af at tænke krise som forandring. Anne Miller kommer fra det, der hedder systematisk teologi, som er sådan en filosofisk disciplin, så hun tænker på historie og tid og krise sådan lidt mere filosofisk ud fra den tænker, der hedder Paul Tillich. Og det vil sige, Anne Miller er sådan en, der hjælper os med at holde fast i, at hvis corona er en krise, så er der også i krisen måske en mulighed for at begynde at tænke anderledes om tingene. Så det er på sådan et meget sådan overordnet filosofisk niveau, at Anne Miller er den, der hele tiden siger, lad os lige tænke over, hvad sker der, hvis corona opfattes som en krise. Katja er optaget af, hvordan de digitale liv i hjemmet har ændret vores forståelse af zoner. Hun er meget optaget af det her med, hvad sker der, når... Altså, på en måde, det som på en måde er banalt, og det er også det, der ligger i projektet, altså, fordi vi alle sammen har oplevet det. Hvad sker der, når arbejdspladsen, eller ikke alle, men mange har oplevet, hvad sker der, når arbejdspladsen pludselig er derhjemme? Hvad sker der? Hun har et af de interviews, hun har arbejdet meget med, er en ung universitetslærer, som siger, jeg synes, det er smadret svært, når jeg skal undervise og sidde derhjemme, for jeg mangler den autoritet, der er i katedret. Jeg mangler det der med at stå over for en klasse. Jeg mangler simpelthen den autoritet. Det er sådan en meget, meget konkret ting, som pludselig giver nogle udfordringer på en anden måde. Og det, der er noget af det, som vi skal som forskere her, det er jo, og det er også en af grundene til, at Emma laver alle de her interviews med borgere, det er, at vi skal forsøge at finde nogle forskningsindsigter på baggrund af de her forskellige faglige traditioner, som Katrine også viser jer om lidt, som er i samspil med folks egne erfaringer. Normalt så er forskere, de forsker i et eller andet, hvor de er gevaldigt meget klogere end andre mennesker. Men corona har desværre ved sig, at vi har alle sammen oplevet det. Som Karin sagde, alle har corona-erfaringer. Og derfor er det vigtigt for os også at høre om de erfaringer, og ligesom lade vores forskning blive justeret af de erfaringer, som folk har. Der er forskel på erfaringer og forskning, og vi står ved, at vi er forskere, og vi kan noget andet. Men det der med at vide, hvad der foregår, og høre, hvad folk har oplevet, er en vigtig ting. Og så er der endelig Nicolas, som arbejder med boligen. Han er optaget af det, som vi kalder det multifunktionelle hjem, altså det, at hjemmet skal kunne flere ting. Og det er det, der er blevet... Der er en af indsigterne fra corona, ikke? At hvis hjemmet skal indrettes, så det også kan være en arbejdsplads, så skal man måske ikke tænke på det der open space, som arkitekter har været super glade for. Fordi pludselig er det faktisk meget svært, hvis der er en hel familie, der både skal gå i skole og gå på arbejde i et open space. Ikke? Så pludselig det der med, stiller det nogle andre krav til den måde, vi tænker hjem på og hjemmets rum. Og måske, når nu vi er i gang med at tænke anderledes om hjemmets rum og boligen, så kan vi tage nogle andre erfaringer ind. Og det kunne for eksempel være sådan en som Katrine, som arbejder med, hvordan det trygge hjem og ideen om det trygge hjem og erfaringen af det trygge hjem og dets modsætning påvirkes af historiske faktorer som for eksempel corona. Og det vil sige, at Katrine er optaget af der, hvor der falder en skygge over hjemmet. Og det vil hun fortælle om nu. Ja, mange tak, Mette. Og tak, fordi jeg må komme her i dag og fortælle jer lidt om min forskning. Som sagt, så er mit navn Katrine Rønti Larsen, og jeg er PhD-studerende i historie ved Saxo Instituttet på Københavns Universitet. Jeg forsker i vold i familien og i hjemmet under coronakrisen, og hvad coronakrisen har betydet for den måde, som voldsramte er oplevet og erfaret vold på. Jeg er særlig interesseret i at blive klogere på, hvordan selve erfaringen af vold er historisk foranderlig, fordi coronakrisen, mener jeg, har mindet os om, at samfundsudviklingen har betydning for ikke blot, hvordan vold udøves i familien, eller hvordan vi som samfund forholder os til vold i familien, men også hvordan dem, der bliver udsat for vold, erfarer den på. Som historiker, så tager vi hele tiden udgangspunkt i nutiden, når vi skal analysere fortiden. Nutiden rejser problemstillinger, som vi forsøger at forstå ved at studere beretninger og levn fra fortiden. Og vi prøver at spore, hvordan forskellige fænomener har udviklet sig igennem historien, for bedre at kunne forstå, hvordan de fungerer i dag. Og nutiden kom i meget høj grad til at danne afsæt for det PhD-projekt, som jeg er i gang med at udarbejde. Fordi coronakrisen, som netop Mette også lige har opridset, så har coronakrisen sat spotlys på hjemmets skrøbelighed. Og hjemmet som et sted, der også kan danne ramme for magtudøvelse og vold mellem familiemedlemmer.
og som netop kan udfordre os i vores sådan, forestilling om hjemmet som et trygt sted. Coronakrisen påvirkede karakteren af vold i hjemmet og de muligheder, som voldsudsatte havde for at håndtere volden, og ikke mindst for at søge og få hjælp. Under coronakrisen og særligt under nedlukningerne har flere voldsudsatte, særligt kvinder og børn, haft brug for hjælp. Der skete en stigning i henvendelser til nødlinjer og til rådgivningstilbud. Flere søgte ind på krisecentre, og der blev etableret en nødkrisecenter for at imødekomme kvinder og børn med særlige behov. Hjemmearbejde og hjemmeskoling og social distancering gjorde det vanskeligere for fagfolk at opspore og underrette om vold, og voldsudsattes muligheder for at søge hjælp har været begrænset, fordi de ikke har haft samme muligheder for at søge væk fra deres voldsudøver, og de har manglet de her frirum, som normalt er så vanvittigt vigtige for dem, der lever i et hjem med vold. Flere organisationer fortæller også, at der i nogle familier, hvor der ikke tidligere har været vold for en udlægning, er opstået vold, og samtidig at i familier, hvor der tidligere har været vold, så er der sket en eskalering af volden, som er blevet både grovere og hyppigere. Og vi ser også det samme billede tegne sig i en lang række andre lande. Og som sagt, så mener jeg det her med det billede, der tegner sig, det er en påmindelse om, at kulturelle og sociale og politiske udviklinger har en indvirkning på, hvordan der bliver udøvet vold i hjemmet, og også hvordan dem, der bliver udsat for vold, oplever det. Så sker der skift i for eksempel forholdet mellem familien og det omgivende samfund, eller i det indbyrdes forhold mellem medlemmerne i en familie, så har det også betydning for, hvordan vold udøves og hvordan det opleves. Fordi jeg er særligt interesseret i at blive klogere på, hvordan erfaringen af vold er historisk foranderlig, og hvordan den påvirkes af forskellige samfundsmæssige, kulturelle og politiske udviklinger, så har jeg søgt inspiration i en særlig gren inden for historievidenskaben, som hedder følelseshistorie. Og i de seneste årtier, der er følelseshistorikere påvist, at kulturelle normer og praksiser, som knytter sig til følelser, har varieret markant på tværs af tid og forskellige kulturelle kontekster. Og i forlængelse af det har de så også argumenteret for, at menneskers følelseserfaringer er historisk foranderlige og formet af den kultur, som mennesker lever i. Og vi har også set lignende påstanden blive fremsat for nylig inden for andre discipliner, som psykologi og neurovidenskab. Så selvom man stadigvæk er lidt i tvivl om, hvad er sådan det nøjagtige samspil mellem kultur, eller de kulturelle normer og de biologiske faktorer, så er der i stigende grad en enighed om, at menneskelige erfaringer ikke kan adskilles fra deres historiske kontekst, for altså at vores kultur på en eller anden måde altid vil påvirke, hvordan vores erfaringer bliver formet. Så den grundantagelse, som jeg arbejder ud fra, er derfor, at kultur påvirker, hvordan menneskers følelseserfaringer opleves og bearbejdes, kommunikeres og påvirkes af andre mennesker. Og zoomer man ind på voldens historie, bliver det også hurtigt tydeligt, at hvor grænserne mellem legitim og illegitim adfærd er gået, har forandret sig markant. For eksempel har vi jo det her eksempel med revselsesretten, altså det har været tilladt at korporligt afstraffe sine børn helt op til 1997, og det har tidligere historien også været tilladt for mænd at øve fysisk magtanvendelse mod deres hustru. Men det er noget, der ligesom har gennemgået nogle ret markante skift op igennem 1900-tallet. Den måde, som vold og konsekvenserne af vold er blevet forklaret på, er også noget, der har ændret sig markant. Og det samme gælder måden, som dem, der udøver vold og dem, der bliver udsat for vold, er blevet opfattet og behandlet andre. Så spørgsmålet er, hvordan jeg med ud fra det her udgangspunkt og samtidig med fokus på coronakrisen, kan undersøge, hvordan erfaringen af vold er kulturelt betinget, og hvordan den måske har forandret sig i Danmark i de seneste 50 år. Ja, så for at kunne prøve at finde ud af, hvad er det for nogle udviklinger og hvad for nogle kontinuiteter og skift har det været den måde, som vold bliver erfaret på, så har jeg valgt at foretage tre forskellige studier i, hvordan vold er blevet kommunikeret og artikuleret i Danmark i de sidste 50 år. Så for det første, så har jeg et studie, der er specifikt fokuseret på coronakrisen, så jeg har foretaget interviews med voldsramte kvinder på danske der har været på kvindekrisecenter mellem 2020 og 2022. Og alle dem, jeg har interviewet, har delt erfaring med at være udsat for vold, enten af deres partner eller af et nærtstående familiemedlem. Og på billedet her ser vi
hvad der i dag er Dannerstiftelsen, men et gammelt billede fra dengang, det stadigvæk hed Frederik den 7. Stiftelse. For det andet, så har jeg også valgt at undersøge, hvordan vold i familien er blevet debatteret i de danske medier, mere specifikt fra 1960'erne og frem til i dag. Og i den periode sker der noget ret interessant, når man skal undersøge vold i familien historisk. Fordi i den periode er vold i hjemmet i højere grad blevet et emne for offentlig debat, og i samme periode er det i højere grad blevet muligt og legitimt, og det er også ønskeligt, at man debatterer sine følelser og forhold, som relaterer sig til intime familieanliggende i medierne. Og det er ikke den første periode, at man ser, at vold i hjemmet sådan bliver debatteret offentligt, men det er i den periode, hvor vi ser den mest sådan, langvarige dækning af det, og som i den grad også har været med til at genforme sådan, den politik og de indsatser, vi har som samfund over for voldsramte. Og når man ser på debatten, så bliver det særligt tydeligt, at vores forståelse af vold er ret flydende. Netop kan jeg se op til, at revselsesretten bliver afskaffet i 1997, at i årtierne op til, der er der nogle kampe omkring, hvad er det en vold er i relationen mellem en forælder og deres børn. Og hvor det i 1970'erne måske var fuldt legitimt at sige, jamen altså en lussing er ikke vold, eller det er korporlig afstraffelse ikke. Det er bare noget, der lærer dem at blive gode voksne, som opfører sig ordentligt. Så er det noget, man i den grad ikke ville tolerere på samme måde i dag, fordi man netop ser al form for brug af sådan fysisk magt som en form for vold. Og for det tredje, så har jeg sammen med min vejleder, Karen Valgaard, der undersøgt, hvordan skilsmissesøgende par i 1960'erne og 70'erne har skildret vold, og hvordan de har kommunikeret deres følelsesmæssige oplevelser af vold i ægteskabet over for staten. Og det er jo en ret anderledes kontekst, hvis man sammenligner med den med voldsramte kvinder i dag, eller på dagens krisecentre. Og når man ser tilbage i skilsmissearkiverne, så er det ikke på samme måde et sted, hvor der bliver opfordret til, at man skal prøve at fortælle om, hvis man har oplevet vold. Det er heller ikke noget, hvor der bliver reageret særlig ofte på det. Men vi ser alligevel også eksempler på mange kvinder, der udnytter det her særlige rum til at prøve at sætte ord på, hvad det er, de har været udsat for. Så det er en ret unik kilde til netop voldsramte kvinders erfaringer. Og samtidig de her tre forskellige steder også nogle ret vigtige steder, hvor det og altså vores forståelse af vold, og hvad der tæller som en erfaring af vold, har ændret sig ret markant, og hvor der er sket nogle store forhandlinger, så netop i medierne, og i mødet mellem familien og staten, og inden for de sidste 40 år også på krisecentrene. Så for lige at give jer et par eksempler fra mit studie af voldsramte kvinders erfaringer under coronakrisen, så har jeg lige taget et par citater med fra de interviews, jeg har foretaget. Fordi flere kvinderne sætter ret fint ord på nogle af deres oplevelser. For det første har jeg taget et interview, eller taget et citat med fra en kvinde, som jeg kalder Laura. Og hun boede sammen med sin tidligere partner i flere år, og han udsatte hende for psykisk vold. Så det er meget det her med sådan systematisk ydmygende og nedværdigende opførsel over for hende. Og hun beskriver særligt noget, som der måske faktisk ikke har været så meget fokus på i den offentlige debat, at de på et tidspunkt får corona samtidig og skal i isolation i samme rum. Og det er det, hun husker tilbage som et af de sådan, mørkeste tider i hele sådan, corona-perioden. Og hun siger, at og der kollapsede det jo bare med at være isoleret på et værelse, mig og ham sammen. Det var spændende. Jeg er faktisk også ved at skride under. Det var der, det har været mest voldeligt fysisk, fordi man ikke følte, man kunne komme væk. Så jeg følte mig rigtig meget indespærret. Og jeg synes, det er så fint, fordi at selv en kvinde som hende i hendes situation, har også på en måde så gerne ville være en god samfundsborger og leve op til coronarestriktionerne og er frivilligt gået med til at være i hjemmeisolation sammen med sin partner, selvom det i den grad har forværret relationen mellem dem. Så det er et tydeligt eksempel på, hvordan coronarestriktionerne også kan gå ind og have en meget negativ effekt på sådan forholdet mellem en mand og en kvinde i parforhold. Et andet eksempel, jeg er med, er fra en kvinde, jeg kalder Maria. Hun er vokset op med en far, der var fysisk voldelig over for hendes mor. Og hun beskriver, at hendes far faktisk ændrede meget adfærd under coronakrisen. Han var typisk voldelig, når han havde været ude og drikke sig fuld sammen med sine venner. Så kom han hjem, og så var han aggressiv over for hendes mor.
Men der sker et markant skift under coronakrisen. Så hun siger, min far var også rigtig meget hjemme der, fordi alt lukkede ned og sådan noget. Så den side har vi jo ikke set af ham, at han ikke, altså han kunne jo ikke gå ud og drikke, så han var ædru. Så det har været rigtig, det har været anderledes derhjemme. Han havde tid til os, han ville gerne hygge med os lige pludselig, og han kunne slet ikke forstå, at han havde brugt så lang tid, eller så meget tid ude og sådan noget. Men alligevel så forventer man sådan lidt, at der ville ske et eller andet. Hvordan skulle vi lige pludselig finde ud af at være sammen med hinanden? Jeg ved ikke, det var helt anderledes, men lidt efter så begyndte han jo på alt det der jalousi at blive værre, og så var han ude og drikke igen. Så når hun tænker tilbage på coronakrisen, så utroligt nok, så tænker hun tilbage særligt på den første lockdown, som en periode, hvor hendes far måske for første gang i hendes liv faktisk ikke fokuserer på alt det, der foregår uden for hjemmet, men faktisk på det, der foregår inden for hjemmet. Og måske, fordi han ikke har mulighed for at drikke sig fuld med sine venner, har noget energi og investerer i sin familie i stedet for. Desværre så viser det jo også, at lige så snart samfundet gradvist begyndte at vende tilbage til normalen igen, begyndte hans voldelige adfærd på ny, og hun søgte på krisecenter omkring et halvt år efter den første lockdown sluttede. Og det tredje og sidste eksempel, jeg har med, er fra en kvinde, jeg kalder Christine, som også i flere år levede med en partner, som både udsatte hende for fysisk vold og psykisk vold, og endda også seksuel og økonomisk vold. Og hun beskriver rigtig fint, hvad det er, der sker i mødet med krisecenteret, og særligt de psykologer og socialrådgivere, der arbejder derinde. Så hun siger, at hele præmissen for psykisk vold er, at du ikke fatter, hvad der foregår, og så skal du sidde og fortælle om det. Så jeg følte mig helt sprogligt amputeret, og så det der med langsomt at få et sprog, så det ikke var farligt at snakke om og få at vide. Altså jeg troede, at nu skal jeg have at vide, at jeg er skizofren og fuldstændig gak i hovedet. Og så får jeg at vide af min psykolog, at her i huset er det helt normalt, og det er virkelig rart. Altså det var virkelig rart. Og så min socialrådgiver derinde, hun var jo og er altså bare, altså det hele roder op i hovedet, og så har du en, der bare lige er totalt Marie Kondo og IKEA og bum, bum, bum. Altså der bare sætter det hele i system, og yes, den klarer vi, og der er en folder til alting. Altså det var virkelig rart. Og ja, jeg synes simpelthen, hun sætter så fint ord på det, og hun har også en masse humor, kan man godt høre her. Men hun beskriver rigtig fint, hvad også hele problematikken med vold er, særligt psykisk vold, er det her med, at mange af de voldsudsatte også mangler overhovedet et sprog for at kunne sætte ord på, hvad er det, de oplever, og for at kunne forstå det, og hvis ikke man rigtig ved, hvad det er, man skal lede efter, at være sådan, okay, det er måske ikke godt, eller den her adfærd er faktisk ret problematisk, og hvis man ikke lige har nogle andre omkring sig, der også ved, hvad kendetegnene ved vold er, så kan det være virkelig, virkelig svært at identificere det selv, og det kan være virkelig svært at sætte ord på det. Men netop der, hvor hun kommer på krisecenter, og kommer til at tale med nogle psykologer og socialrådgiver derinde, som har mange års erfaring med at arbejde med voldsudsatte, og kender det, og har set det samme, altså har mødt andre, der har oplevet noget af det samme, som hun har, så har de lige pludselig en masse ord til hende, og en masse begreber, som hun kan bruge til at sætte på sine egne erfaringer. Så det ændrer også på en måde, kan man sige, hele den måde, hun tænker tilbage på sine erfaringer med vold på. Og det tydeliggør netop også det, som jeg talte om i starten med, at vores erfaring af vold er historisk betinget. Så det her med, at man kan se os bare via de ord, hun bruger, sådan noget som psykisk vold eller Marie Kondo og IKEA, det viser jo ret tydeligt, at det er et ret nyligt citat. Marie Kondo er jo kun et par år siden, at hun blev internationalt kendt, og psykisk vold er også et begreb, der udviklede sig siden 1980'erne. Så hvis man ser tilbage på de skilsmissesager, jeg også arbejder med fra 1960'erne og 70'erne, så kvinder, der måske har været udsat for noget lignende, de har ikke det samme begreb for det. Der er ikke det samme pondus, som man kan sige, at være udsat for psykisk vold, men de har måske nogle erfaringer, der minder om det. Men det at have det her sprog for det, er med til at ændre det, og ændre den måde, man tænker tilbage på sine erfaringer. Ja. Og samtidig viser de her tre citater også netop, at coronakrisen ikke har haft én effekt, og som Mette også sagde, ikke? Altså det er ikke nødvendigvis statistikken, men vi vil gerne vise sådan historien bag statistikken. Så det er meget svært at sige, at coronarestriktionerne havde den her betydning for alle voldsramte familier. Det har udspillet sig på ret forskellige måder, alt afhængig af, hvilken situation man lige har stået i. Tak, det var det for mig. Og så vil jeg sige lidt om, hvordan vi... Nu har I hørt Katrine, og I har hørt igen og igen, at der er fire forskere, og de... meget forskellige forskere i forhold til deres faglige profiler.
Og vi sætter dem så sammen i et tværfagligt rum. Og det kan føles som en meget crazy konstellation, den her faglige konstellation af Science and Technology Studies og arkitektur og familiehistorie og teologi. Men i virkeligheden er det en type tilgang, som er inspireret af vores historiske arbejde, fordi når vi arbejder historisk, så er vi jo vant til at forstå, at for at forstå et menneskeliv, så skal man se på alle mulige forskellige ting. Så skal man se på teknologi. Så skal man se på den måde, mennesket historisk indretter sig på. Så skal man se på sociale strukturer omkring det menneske. Man skal se på, hvad det tror på, både når det er alene og når det er sammen med andre. Og når vi arbejder historisk, og jeg kommer også ud af historien, ligesom Katrine, så er vi vant til at vide, at det skal vi. Men det er som om nogle gange, at når vi arbejder med nutiden, at så tænker vi, at vi kan godt nøjes med sådan nogle siloer, hvor vi enten ser på arkitektur eller medicin eller et eller andet. Men i virkeligheden, den der tværfaglige tilgang er jo en meget, hvad skal man sige, dækkende måde at gå til det, at et menneskeliv består af mange forskellige facetter. Så hvis jeg nu sådan ligesom lige skal pinde det ud, også for at lige give lidt at arbejde med tankemæssigt. Hvis vi nu siger, at det her brøkkelbillede er et tidlig moderne bondehjem, det er en historisk case. Der forstår vi jo godt, at det er sådan en sammensurium af forskellige historiske tematikker. I kan forhåbentlig godt se, hvad der sker. Det er et interiør fra et bondehjem, og der er nogle fine folk på besøg, som giver almiser formodentlig en sukkertop, der er pakket ind, og nok også nogle penge. Og der kan vi jo godt se, at der er både noget med rum, der er både noget arkitektur, der er noget med, hvad foregår der på gulvet, der er en dør, og der er en trappe op, og der er et vindue derovre, og så er der sådan, ligesom sådan en lille alkove-ting der. Ikke? Der er også nogle forskellige teknologier i spil. Vi har forskellige redskaber, som kan bruges til forskellige ting. Så er der nogle sociale strukturer. Vi har manden og konen der i firkanten, og så har vi hele billedet af alle de her mennesker, som er socialt forbundet på den ene eller den anden måde. Så har vi de her fornemme folk, som ligesom er en særlig social gruppe inden for den sociale størrelse. Og så endelig så har vi noget med tro og værdi. Vi har nogle, I kan næsten ikke se det, men der hænger faktisk nogle religiøse billeder på væggen derovre. Og så hele det der med de fine mennesker, der kommer og giver sukker og giver penge. Tak, Birgit. Det var, se nu der, nu træder det frem. Det handler om den bevidsthed, der er i den tidlige moderne periode, om at hvis man er rig og har noget at give af, så skal man give det til dem, der ikke har noget at give af. Både fordi man skal være et godt menneske, og fordi så er man mere sikker på at blive frelst. Så der ligger så nogle trosforestillinger omkring det her. Alle de her ting, det kan vi forholdsvis nemt se, når vi ser historisk på tingene. Men egentlig så skal vi jo parallelt forskyde den her tilgang til også vores nutidige problematikker. Og det er derfor, vi prøver at oparbejde en tværfaglig metode, hvor vi bringer de her forskellige perspektiver i samtale. Og det kommer til udtryk til arbejdsgruppemøderne en gang om ugen. Det kommer til udtryk i nogle af de blogindlæg, som er på vores forskningsblog, hvor de fire forskere prøver at finde hinanden i en fælles tilgang til for eksempel sådan noget som arkiver. Hvad er det for nogle data, vi bruger? Hvad er det for nogle typer af informationer, vi arbejder med? Hvordan får vi dem sat sammen? Så har arbejdsgruppen, og det har de gjort uden at, det var ikke min idé, det er min idé med projektet, men det her, det er arbejdsgruppens helt egen idé, og som er relativt vild, og jeg tror, at jeg sagde på et tidspunkt, at jeg ville ikke have noget med at gøre, for jeg er virkelig dårlig med en hammer. Men de har simpelthen bygget den der installation til en udstilling, som lige nu er ude på arkitektskolen, og jeg anbefaler at gå ud og se den. Der er 25 installationer ude på arkitektskolen, som har med rum og velfærd at gøre. Og Stay Home-installationen er en af dem. Det er Nicolas har designet sammen med de øvrige i arbejdsgruppen, og de har helt selv svunget, hamret og sav. Og så har de lavet, Katja, vores Science and Technology Studies person, har lavet et lydtæppe, som kører inde i den her installation, hvor hun har taget klip fra de der interviews. Jeg fortalte om alle de der corona-interviews, der var blevet lavet på IT-universitetet, hvor hun har klippet dem sammen. Og ja, altså, I skal tage ud, og det er frygteligt. Det er simpelthen forfærdeligt. Man har det simpelthen så hyggeligt, når man sidder derinde. Det kan I se. Det er virkelig dejligt. Det er sponsoreret af Stark, og de er helt vilde med det, og de vil gerne have det sat op alle mulige andre steder. Vi forhandler med Roskilde Festivalen. Det er meget spændende. Og man har det så dejligt, når man sidder der, og det er på en måde lidt det der hjem og hygge, og man har det rart. Og så kører den der lyd af alle de der brudte
Zoom-optagelser. Kan du høre mig? Og de er sat sammen på sådan en, så det bliver endnu værre. Og det er forfærdeligt. Det er meget, meget spændende. Og det er sådan en helt anden måde at arbejde på. Det har jo været meget fremmed for de tre PhD-studerende, som alle sammen er sådan nogle tekstmennesker. Nicolas er jo vant til at arbejde med installationer, men det har jo været fremmed for jer. Det kan vi, hvis nogen har lyst til at høre om det, så kan I jo spørge Katrine, hvordan det føles. Men det der med at prøve at arbejde på en helt anden måde og et helt andet materiale for sammen at skabe et udtryk, som er et forskningsudtryk af en art. Ikke? Nicolas har også lavet en installation, som jeg anbefaler, som er lige nu på Designmuseet, hvor han har arbejdet med skærme. Hvor han blandt andet er inspireret også af Katja, vores Science and Technology Studies forskers arbejde med det der med, hvad sker der foran og bag ved zoomskærmen, og hvordan med bagtæpper og autoritet, og hvad er det, man ser reflekteret i de der skærme. Så igen, det er også en type af output, kan man sige. Jeg tror i virkeligheden, det aller vigtigste output i Stay Home, det er et, vi næsten ikke kan måle og veje. Og det handler om, at Nicolas, vores arkitekt, er optaget af bæredygtighed. Han er optaget af materiel bæredygtighed, rummelig bæredygtighed. Det er sådan noget med ikke at have for store huse. Vi skal nedskalere vores kvadratmeter. Ikke? Og så social bæredygtighed har han haft ligesom med på sidelinjen. Men det, at Nicolas hele tiden hører Katrine fortælle om sin forskning, gør jo, at hele det her med vold i hjemmet, og hvad er det trygge hjem, og kan man lave et hjem, som er trygt for flere, det bliver en del af Nicolas' redskabskasse, ikke nødvendigvis sådan død aktivt, at så siger han, så skal vi også. Men ligesom han tænker lys og materialer og alt muligt, så tænker han også, altså Katrines forskning giver ham en ekstra dimension i den måde, han tænker arkitektur på. Det tror jeg i virkeligheden er det aller vigtigste ved tværfaglig forskning. Det er sådan noget, der er meget, meget svært at måle og veje. Det er sådan noget, der er meget, meget svært at beskrive. Men det er enormt vigtigt for, at vi for eksempel får arkitektur, som er svare til de erfaringer, som dem, der lever i det, har. Så det er noget af det, som, hvor Stay Home, så nu begynder, vi er jo halvvejs ind i projektet, begynder at leve videre i andre projekter. Jeg er med i et plejehjemsprojekt, hvor jeg er bare med, jeg er ikke leder der, det er Nete Svendsen ude fra RUC, som er antropolog, som leder det, hvor vi arbejder igen tværfagligt med en jurist og antropologer, og så mig, som arbejder med privacy, hvor vi er optaget, og jeg synes faktisk, det her billede er genialt, det her med plejehjemmet som arbejdsplads og hjem. Hvor går grænsen? Her kan I se det ret tydeligt, ikke? Her går grænsen, herinde er der hjemmet, og så er der arbejdspladsen. Og der er alle de her, alle vores indsigter fra Stay Home om, hvor er hjemmet, hvad er hjemmet, hvad er grænserne, de kommer med ind i det her plejehjemsprojekt. Så på den måde, de indsigter, vi får i det ene projekt, kan leve videre i det næste projekt. Jeg vil starte med, eller slutte med at tale om en konference, vi lige har holdt her fra 10. til 11. november, hvor vi havde 20 talere fra hele verden til at tale om hjem, og det var fantastisk. Og der var en lidt anden type af indsigter, og det var folk, der arbejdede med hjem på alle mulige måder, både historisk og digitalt og arkitektonisk. Folk, der byggede, folk, der lavede genhusning for flygtninge, folk, der lavede hjem til børn, der var fjernet fra brudte familier. Og der fik vi sådan et lidt mere, det var et billede af hjemmet, der krassede en lille smule mere, og det synes jeg også, vi skal have med her. Altså for det første, så var der noget af alle de der, nogle af de ting, Katrine har sagt, ikke? Det her med hjemmet som klaustrofobi, hjemmet som et sted for utryghed. Hele hjemmet som normativt og normerende, altså det, at fordi vi laver hjem, som er bygget op med to soveværelser og et soveværelse og to børneværelser, så har man på en eller anden måde sagt noget om, hvad er den rigtige familie. Ikke? Og det, at hjemmet faktisk kan være meget sådan, lægge nogle rammer, meget, meget faste rammer ned over den måde, vi lever sammen på, den måde, vi er familier på, eller bare er alene. Så det var en ting, der var meget oppe. Hele spørgsmålet, netop overgreb, undertrykkelse, og så hjemmets forbundethed. Og der så vi det her fantastiske billede af en belgisk arkitekt, der hedder Lise Mortre, som mindede os om hjemmets forbundethed. Hun har simpelthen tegnet sit hjem med hele kloakeringssystemet nedenunder. Og det var en ting, som jeg egentlig gerne vil sådan lidt gå ud på her ved slutningen af foredraget. Det der med hjemmets forbundethed. For nu har vi snakket meget om, hvad sker der inde i hjemmet, og hvad er grænserne omkring hjemmet. Hjemmet netop, som i Katrines forskning, bliver sådan næsten klaustrofobisk og helt lukket.
Men sagen er jo også, at hjemmet er forbundet alle mulige steder hen, og det må være det næste tværfaglige projekt, vi skal i gang med. Altså på den ene side, det er hjemmet er digitalt forbundet, jo både på måder, vi godt ved, når vi har alle mulige smart løsninger af den ene art og den anden art, og vi har internet, og vi har alt muligt, men jo også måder, som vi næsten måske ikke ved, ikke? Altså forskellige former for overvågning og forskellige former for data, der flyver ud af en af vores hjem og af vores støvsuger og hvad vi ellers har kørende. Så den type forbundethed. Så er der hele den sociale forbundethed, som jo meget af det, Katrine har snakket om, men jo alle mulige typer, hvor hjemmet er forbundet og ikke bare er en enhed i sig selv. Og så er der endelig, og det blev jeg optaget af med hende, Lise Montrøs, der er jo hele tiden hele det der forsyningsforbundethed, altså hele kloakering, alle de her tilgange mellem hjemmet og det videre samfund. Ikke? Og I kan godt se, at når vi kun taler om hjemmet som en arkitektonisk størrelse, eller vi kun taler om hjemmet som en social størrelse, så har vi kun taget en lille del af det der, og vi kan jo ikke hele tiden kigge hele vejen rundt. Men det er vigtigt, at vi husker det, og vigtigt, at vi forstår, at hvis vi kun lige arbejder med forholdet mellem familien og staten eller et eller andet, så er der altså alt muligt andet, som vi ikke gør. Og fordi jeg er meget vild med tværfaglighed, så vil jeg gerne slå et slag for, at vi hele tiden husker den der forbundethed. Og så er der endelig det, som også var en ting, der blev berørt meget på konferencen, det der med, at tit er hjem er jo forbundet med nogle andre hjem. Der er nogen, der har sommerhus, så de har ligesom hjem to steder. Der kan være nogen, der kommer fra et andet land, som gør, at de har et hjemland, som er et hjem et andet sted. Hvor er jeg hjemme? Ikke? Der kan være, at man har en drøm om barndomshjemmet, som hele tiden ligger som det ideelle hjem, og alt, hvad der kommer derefter, er i virkeligheden sådan en lidt ærgerlig, svag ting. Eller der kan være drømmen om det fremtidige hjem. Altså, når jeg får det næste hjem, så skal det se ud. Og alle de der andre hjem, vi også har liggende og kørende, er jo også en ting at tænke med. Godt. Vi er halvvejs i Stay Home, og vi er ved at være ved slut af præsentationen. Jeg vil lige sige kort, hvor vi er lige nu. Det vi har, synes jeg ser, corona har lært os, det er, at hjem er ikke det samme for os alle sammen. At hjemmet kan være det mest trygge, og det kan være det mest utrygge. Og at hjemmet skal kunne mange forskellige ting. Og at noget af det, vi måske holder fast i efter corona, er det der med, at hjemmet skal kunne mange forskellige ting. Og det man kan sige er, at de indsigter, vi har fået der ud af corona, er måske nogen, der kan hjælpe os i retning af at bygge hjem, der er mere multifunktionelle, som tænker mere over, at de skal kunne bruges på alle mulige måder, skal være mere fleksible. Hjem, der kan rumme mange forskellige samlivsformer. Det ved jeg, det er noget af det, vores arkitekter siger, at vores måde at bygge for eksempel almennyttige boliger på, er i virkeligheden ekstremt traditionel i forhold til opfattelsen af, hvem skal bo i de her boliger, og hvordan har de lyst til at bo. Og måske, det er sådan en ting, vi snakker lidt om med vores arkitekter, det der med, måske kan man ryste posen en lille smule, når nu vi er i gang med corona, og være lidt rystet alle sammen, og begynde at tænke lidt anderledes om den måde, der bygges på. Og så igen, kan man lave hjem, der er mere trygge for flere. Tak for opmærksomheden.